Hvad synes du om, at Søren Pape Poulsen han skal være ny konservativ formand? Det er da ærgerligt, at han forsvinder som borgmester fra byen, synes jeg. Han er fin fyr, dygtig. Han er en ganske udmærket borgmester. Kommer I til? Jeg er ikke selv konservativ, men han kører det rigtig godt. Jeg tror, det er ganske udmærket, tror jeg. Jeg synes egentlig, han har gjort det okay her i Viborg i hvert fald. Hvordan har han været som borgmester her i Viborg? Jamen, han har da gjort det godt. Han synes, han er rigtig god, så er han også folkelig, og jeg tror, at det er meget godt, det faktisk med ham. Der er jo selvfølgelig nogle ting, man synes, han kunne have gjort bedre, men der er bestemt også nogle ting, som jeg synes, der har været ganske, ganske fornuftige. Hvordan tror du, han kommer til at klare det som formand for Konservative? Jeg tror, han bliver skidegod, fordi han sælger billetter. Det er jo svært at sige, men altså, han har jo klaret borgmesterjobbet godt, så hvorfor skulle han ikke også klare det andet? Han skal nok klare det. Det tror jeg, 100%, for han er jo en rar og behagelig mand. Det tror jeg, han kommer til at klare godt nok. Det kan da dårligt blive ringende.